De første virksomheder, jeg gerne vil på scenen, er en delegation fra Café Fister fra Vanløse. Vi ikke kommer på scenen. Vi kunne simpelthen ikke slippe ud om Café Fister. En café, super hyggelig café i det lokalt forankrede Klima Plus projekt, nemlig Climate Street i Vanløse. Café Fister er Klima Plus restaurant, og I arbejder forbindeligt med at kommunikere klimaarbejdet ud til kunderne, men også til jeres ansatte. Caféen den har for eksempel bordkort med information omkring deres klimavenlige menu. Man kan se, hvor meget det koster, hvor meget CO2 det rent faktisk koster at spise bøffen, hvis det er sådan, man vælger. Og det er en god måde at nå ud til hjemmene og også ud til borgerne. Så der laver vi altså koblingen fra virksomheden og ud til borgerne. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Deres 10 unge medarbejdere er også aktivt involveret, og det kan vi altså se i dag. Helt konkret så har caféen sparet 25% el og 30% varme og indfører skridtvis mere og mere økologi. Prisen til jer, det er den står herovre. Det er en moderne høkasse, som vi er sikre på lige netop Café Fister vil gøre brug af. Høkassen den er fra en af vores andre nominerede virksomheder. En virksomhed, som har taget en gammel glemt og klimavenlig teknologi op med stor succes. Blandt andet så bruger verdens bedste restaurant Noma den i deres madlavning. Så det er bare at gå i gang i Café Fister. Jeg kan sige, at vi glæder os allerede nu til at smage de langtidsbaserede svinekæber i øl. De skal bare ringe. Det kommer vi. Og hvem skal jeg overrække det til? Det er Stang. Tillykke med det. Jeg vil gerne sige tak til Grøn Erhverv for udnævnelsen af den her pris. Det er meget godt. Nej, nu blev der vist lige skruet over. Så vil jeg også gerne sige tak til Miljøpunkt Vanløse og Jette for det arbejde, de har gjort, så at det var også muligt at komme lidt videre i vores tankegang her. Og ja, og så vil jeg sige tak til alle mine medarbejdere, uden dem, så havde det nok været svært med men de er alle sammen, de 4, der står her, og så de resten, som er på arbejde ude i aften og holder fri, har været en del af, at det overhovedet kunne lykkes. Så mange tak. Tak. Det betyder jo selvfølgelig rigtig meget, at det giver et boost fremover. Jeg kan se, at de små ting, vi har lavet, som jeg anser for at være små ting, som i virkeligheden er jo store ting, det giver lyst til at fortsætte med det arbejde, vi er i gang med. Og det synes jeg er meget inspirerende. Og ud af 38 nominerede blive udvalgt til at skal få en speciel pris for det arbejde, vi har lavet nu. Der er gjort forskellige tiltag. For eksempel er vi blevet bedt om kun at bruge 2 stykker toiletpapir, når vi går på toilettet. Men vi har jo en klimavenlig ret, hvor det er for eksempel vores suppe som hovedret eller forret. Den har vi gjort sådan, så vi ikke laver den varm, men vi laver den kold og fra bunden, og så sætter vi den i køleskab, og så varmer vi den først op igen, når det er, den skal serveres til de personer, som bestiller den der klimaret. Ja, og desuden sparer vi meget på energien. Ja. Skruer ned for ovnen, skruer ned for alle, slukker lys, når vi forlader nogle rum, og mikroovnen slukkes. Der er ingenting, der står på standby. Nej, så på den måde gør vi en aktiv indsats alle sammen for ligesom at sige, at vi tænder ikke opvaskemaskinen 3 timer før vi skal bruge den. Først når bakken virkelig er fyldt. Vi tænder jo heller ikke lyset i caféen, før det er, at det har brug for det. Altså, der er jo lys om dagen, og så det først hen ad eftermiddagen, der bliver tændt lys i lofterne, ellers er der lys på bordene med stearinlys. Jeg synes jo, det er meget spændende at komme ned på sådan et flot område her, og som har lavet sådan en kæmpe stor indsats for hvad det er, de har vundet i dag.
Det inspirerer jo også. Grønne erhverv og Climate Street i Vanløse, altså Miljøpunkt Vanløse, som det hedder, har jo været en væsentlig del til ligesom også at give os det boost. Så det vi er her i dag, det er vi jo glade for at blive en del af. Hej! Hej, tak for nu. Vi ses på Fister! See the future just hanging